Og så er der ikke tvivl om, at du skal komme fra Danmark, eller undskyld, du kommer fra Danmark, så der er også lidt flag. Distriktskommunerne, han nåede lige at pakke det ud, det kan jeg. Så kan det være, at der samtidig kommer et eller andet, du skal lige tykke på forslaget. Så er der lidt tyggegummi her, ikke også? Sådan at du kan... Og samtidig så kan der være, at du trænger til lidt energi, så er der altså lidt matador-mix her. Både til dig og så til Lili. Så ikke du skal sidde og slikke alene, ikke også? Så... Nå, det er det, okay. Så er der også lidt gajoler, så du kan klare stemmen, hvis du nu sådan bruger den meget. Så... Og der er faktisk et par tyggegummi også til Lili. Den fik jeg ikke lige ud i første omgang. Så er der lakrids. Altså, du er jo fra Danmark, ikke også? Det er det stærkeste, jeg kunne finde. Så det, du kan det også. Jeg ved ikke. Det viste sig så, der var faktisk noget, der hed Fisherman's Warforce, eller bare Fisherman's, tror jeg det er. Så ja, det er... Kender du det? Ja, jeg kender. Der vil der lidt mere spark i. Okay, godt. Og så skal du lige have sådan en chokoladebar, når du sidder og kører i bil. Ikke også, så du kan... Mørk chokolade. Ja. Og nu kan jeg så sige, at det er tom chokolade. Nu bliver vi jo fuldstændig fanatiske danske. Og Anton Berg også. Ja, både Anton og Tom er med. Ja, det er godt. Og så er der lidt til Lili også, så hun også kan sidde og stikke med. Så godt. Og alt det der søde sager, at det skal skyldes ned. Så vil jeg så ikke lige, jeg kender ikke lige dit mærke, om du gerne vil have dansk vand, eller du bare vil have, hvad skal vi sige, postevand. Så der er begge dele, og du bestemmer selv, du kan også prøve at se, om du kan smage forskel jo. Der er brug til den ene jo i hvert fald, det kan vi blive enige om også. Men det er ikke så stærkt, at jeg ikke kan tåle det. Og det mener du godt, det kan du godt være klar, ja. Ja, så kan det være, altså når du kommer ud i modvind, så kan du risikere at blive forkølet, så der er også lidt lommetørklæder her, hvis at... Og nu ved jeg, der er lige lever ret tæt jo, så hvis nu du får smitte hende, så er der også lidt til hende jo. Så, ja. Så kan det også risikere, at det samtidig kommer til at gøre lidt ondt, ikke også? Og jeg er nået den alder, hvor jeg har børnebørn. Og faktisk har en af vores piger, hun har dato i dag, så jeg har tjekket min mobiltelefon undervejs, så der sker noget. Det er ikke sket endnu, altså. Men jeg har fundet ud af, når man har små børn eller børnebørn, et mirakelmiddel mod, når det gør ondt, og man slår sig. Og det kan du godt risikere jo. Det er plaster. Så der er altså en hel pakke her. Du kan slå dig mange gange for den pakke, det skal jeg sige dig jo. Så. Yes. Så er der så også lidt til at styrke sig på, Hans, når det bliver sådan lidt træls. Fredag aften også. Sådan, når sådan siger du, ja, nemlig. Og jeg kan sige, at den ene... Nej, det må være fordi det er en gammel flaske, det er simpelthen fordampet. Så det er ikke mig, der har drukket af det. Men så kan jeg så se... Nej, den kommer her, linjeakavitten, den kommer her. Fordi du nu skal ud over rejse, og linjeakavitten, det er jo ikke linjeakavit, før det har været nede omkring ækvator. Vel? Så den er altså her. Så når du skal rigtig ud på langfart, så kan du tage linjeakavit. Og så hvis du ser nogle nordmænd og møder nogle nordmænd og viser dem drukket linjeakavit, de bliver så begejstrede og så overhysteriske, så de næsten besvimer over, at der er nogen, der drikker linjeakavit. De er nemlig nationalistiske og entusiastiske, så du forstår. Du kender alt til det. Du har jo arbejdet i Norge og tjent penge på det, ikke også? Og så er der sådan lidt håndgel her, så du kan holde corona fra kroppen, ikke også? Så ikke du kommer galt afsted med noget der, eller smitter nogen jo. Så... Og så, jamen, man kan jo risikere, at man selv får corona, så for ikke man skal smitte nogle andre, så bliver man sådan nødt til at have det der. Desværre så kunne jeg ikke nå at finde nogen med Lions på, det burde der have været. Er der nogle klubber, der har sådan et mundbind med Lions emblem på? Fordi så skulle vi have det frem jo. Men alt det her, det ender jo så op i, når du så sidder og kører det her på et landevej, og det hele, det skal sådan, du skal danne dig et overblik over, hvad der foregår. Så for ikke at du risikerer at køre i grøften, og skulle holde dig på vejen og se alt, hvad du kan se. Så er der altså en iskraver her, ikke også? Så ikke det går galt for dig. Nu er det godt, du har en moderne elbil, men... Ja. Men ikke nok med det, så kan du sidde igen, når du så sidder bag rattet der, ikke også? Så nu har du fået det på ydersiden af vinduet væk. Altså, der kan jo også sidde noget dug på indersiden af vinduet, ikke også? Så det kan være, at du skal bruge den. Ja, nemlig. Så den skal du også have med dig på rejsen. Summa summarum, god tur. Du har godt glædet dig til, Hans. Tillykke med det.